dejligt at se jer alle sammen. Karina har introduceret mig formelt. Mange af jer, der sidder i det her rum, er også venner, kollegaer, familiemedlemmer. Og det er der også nogle af jer, der sidder online, der er. Så jeg er meget, meget glad for at være her i dag. Og som Karina sagde, så har jeg også fået lov til at lede arbejdsgruppen. Og det har været en fornøjelse, fordi sammen med det rådgivende udvalg, styregruppen, støtten fra Agathe, støtten fra WHO, så er det virkelig en kollektiv proces. Det kommer vi til at tale mere om i morgen. Men jeg har fået lov at sige lidt om alkohol i tal, fordi som en del af det her arbejde, så har vi også brugt en masse energi på at prøve at få et overblik over, hvad vi ved. Og noget af det, vi har været gode til at følge med i gennem rigtig mange år, det er import af alkohol i liter, så vi måler det her. I ved, Grønlands Statistik en gang om året, så kommer der statistik ud på alkohol og tobak, og det er typisk baseret på de her importtal, hvor man kigger på liter ren alkohol importeret for alle på over 14 år. Og der kan vi følge en overordnet udvikling, og det siger noget om mængden af alkohol i samfundet, og vi kan også se, at den er faldende, men samtidig så fortæller det os ikke noget om mønstret. Og det var noget af det, Karina hun også var inde på, at vi er også nødt til at kigge på mønstret og hvordan vi bruger alkohol. Det har vi kunne måle i befolkningsundersøgelsen. Det har selvstyret med Departementet for Sundhed i spidsen faktisk sikret, at vi har målt på siden 90'erne, hvor man indførte den første befolkningsundersøgelse. Og det betyder, at vi faktisk jævnligt følger med i, hvordan det går. Noget af det, vi allerede har talt om i dag, det er det, vi kalder rusdrikning, hvor man indtager 5 genstande eller mere på én gang. Og det er noget af det, vi spørger alle fra 15 år op efter om i befolkningsundersøgelsen. Og så kan vi kigge på de forskellige aldersgrupper. Og her der kan I se de mørke søjler, det er mænd, og de lyse søjler, det er kvinder. Og der, hvor vi har den allerhøjeste forekomst af, at man rusdrikker mindst en gang om måneden, det er blandt de helt unge kvinder. Der er det 36%, som en gang om måneden drikker 5 genstande eller mere på én gang. Blandt de unge mænd, der er det, eller blandt mænd i det hele taget, der er det de 25-34-årige. Der er der 42%, som mindst en gang om måneden drikker 5 genstande eller mere. Men I kan også se, når I kigger hen over alle aldersgrupperne, så ligger det sådan for mænd, så er det mellem 28 og 38%, så det vil sige sådan cirka hver fjerde til hver tredje, der rusdrikker en gang om måneden, og for kvinderne, der er tallene lidt lavere, når vi ser i gennemsnit på det. Så det her, det er en måde at kigge på, hvordan mønstret er. Alle jer, der sidder her, det ved I jo godt, så nu giver jeg jer tallene på det, I allerede ved, og I får lidt mere nuanceret viden omkring, hvordan det fordeler sig. Så noget af det, vi for eksempel kan lære ved at kigge på det, det er, at det laveste forbrug, eller den laveste forekomst af rusdrikning, det for både mænd og kvinder er blandt de 60-plus-årige. Og den højeste forekomst, det er fra 15 til 34 år. Alt efter, hvad man kigger, om det er mænd eller kvinder. Så måler vi også, om man har et muligt alkoholproblem. Og når vi kalder det muligt alkoholproblem, så vil det være sådan, når man måler ud i en hel befolkning, så vil der altid være nogen, man rammer lidt skævt, og der vil også være nogen, man ikke fanger. Men gennemsnitligt set. Og det måler vi på samme måde, som når man faktisk kommer ind i Aslofik også, og man bliver vurderet for, om man er afhængig af alkohol. Og det er en række spørgsmål, som hedder audit for dem af jer, der er interesseret i det. Og der kan vi også se, når vi kigger på, om man har et muligt alkoholproblem. Og for nogen, der vil det være en alvorlig afhængighedsgrad, og for nogle andre i den gruppe, der vil det være, fordi man har et stort forbrug. Der kan vi se, at det faktisk er over halvdelen af de unge kvinder, som falder i den kategori. De 15-24-årige kvinder, der er det 56%, som har et muligt alkoholproblem, målt på den her måde. Og for de unge mænd, der ser vi ligesom med rusdrikning, at der er det især i gruppen af de 25-34-årige, der er det også over halvdelen. Så når vi kigger sådan på tværs ud af vores borgere, vi kigger ud vores forskellige aldersgrupper, så ser vi de her høje forekomster, især blandt de unge, men også vedholdende gennem livet. Vi har allerede snakket, flere af jer har talt om jeres børn, og mange af os har store børn også, hvor vi også arbejder med, hvordan sætter vi de her grænser til dagligt, eller til fest, og
i skolesammenhæng, i gymnasiesammenhæng. Og derfor så er det også vigtigt, at vi holder øje med, hvordan vi bruger alkohol gennem livet. Og når vi kigger på de 11-årige, og det ved vi, fordi det her Birgit Niklasen, som står i spidsen for skoleundersøgelsen, HBSC Greenland, målt igennem mange år. Når vi kigger på de 11-årige, så er der stort set ikke nogen, der har prøvet at være fulde. Når vi kigger på vores 16-årige, så har halvdelen prøvet det. Og det skal vi hele tiden huske, når vi så kigger, og flere af jer har jo allerede sagt det, at det skal vi se i lyset af, at det så også cirka er hver tredje af alle os voksne, som mindst en gang om måneden rusdrikker. Og tager vi familieblikket på og kigger ud i alle vores familier, så ved vi, at 4 ud af 10 familier, der er der et muligt alkoholproblem. Og det er målt på samme måde, som jeg sagde det før. Men det er en anden måde at kigge på det på, og det er også noget, den er fra Inunarit 3, at vi ligesom kigger ud og siger, okay, men vi ved faktisk, at i 4 ud af 10 af vores familier med børn, så er der et muligt alkoholproblem. Og flere af jer er sikkert også vant til søndag eller mandag at lige se den seneste melding fra politiet. Og efter den her weekend så den sådan her ud, at de har haft travlt, og mange hændelser var relateret til alkohol. Du snakkede også lidt om det før, Emil, ikke? At politidirektøren har været ret tydelig i sin kommunikation omkring, I har været ret tydelige fra politiet i jeres kommunikation omkring, hvad alkohol fylder. Og vi har været i god dialog med politiet omkring at få lidt mere indblik i de her data, som en del af det her arbejde med at skabe anbefalinger til en fremtidig alkoholpolitik. Og en af de ting, vi har dykket ned i, det er at prøve at kigge sådan hen over ugen. Hvordan ser det egentlig ud med alkoholrelaterede anmeldelser fra politiet? Og her er der så taget nogle byer ud, men det kunne man kigge på rundt omkring i landet. Og så kan vi se, at det går sådan her. Og så søndag er der et dyk. Og så går det sådan lidt op i weekenden. Og så søndag, så dykker den. Og så går det op, og så dykker den søndag. Og så en gang imellem, så sker der noget endnu vildere. Og det I kan se her, I kan se, at jeg sat sådan en sort boble. Det var i forbindelse med udbetaling af restskat. Der kunne vi se, at der så anmeldelserne steg voldsomt meget mere, end de plejer at gøre i weekenden. Så når Agathe, når du siger det, Nikki, når du siger det, vi organiserer vores samfund omkring alkohol. Ja, det gør vi, fordi vi er jo nødt til at have flere politimænd på arbejde, eller politidamer på arbejde. Vi er også nødt til at have flere på arbejde i sundhedsvæsenet, i kommunen osv. Og det kan vi ret tydeligt se her, fordi at alle jer er jo nødt til at følge med. I er nødt til at kunne håndtere det her. Og det er sådan, vi gør lige nu. Når vi har talt med mange af jer, flere af jer har bragt på banen, at under corona, der var der den her observation omkring en oplevelse af, at fordi der faktisk blev lukket for lukketider for værtshus blev ændret, og det var ikke muligt at købe alkohol på værtshusene eller være på værtshusene, at der var rigtig både sundhedsvæsen og politiet har i flere omgange sagt, at vi havde virkelig en oplevelse af, at der blev helt roligt. Så det har vi også prøvet at dykke lidt ned i sammen med det her. Det er så tal fra politiet, og det er bitte små tal, og det er ikke fordi jeg skal stå og sige, at det er stærk videnskab. Men det er jeg egentlig ligeglad med, fordi vi har de erfaringer, vi har, og vi har den viden, vi har, og det er der, vi starter. Og her kan I se, at i for eksempel kommunen Rafik Samasok, der var lukket, der var en ændring af lukketiden for værtshusene, så var der meget færre anmeldelser, som var alkoholrelateret med børn involveret, altså husspektakler med børn, end i den sammenlignelige periode lige bagefter. Og selvom tallene er små, så kan I se, at det er nærmest dobbelt så mange husspektakler med børn i perioden efter, hvor at lukketiden har været normal, sammenlignet med at man ikke kunne komme på værtshusene. Og det ser I på tværs af alle kommuner. Der er selvfølgelig forskel på tal også, fordi der er forskellige antal mennesker. Og det her skal vi dykke meget mere i sammen, og det kunne være rigtig spændende også at kombinere det med tal fra sundhedsvæsenet, og jeg er sikker på, at vi vil se det samme mønster. Men de tal har ikke været tilgængelige i sundhedsvæsenet, men der er jo også observationer og erfaringer, så derfor har jeg taget nogle af de input med, vi har fået fra sundhedsvæsenet, og de siger også ret tydeligt, når det drejer sig om voldshændelser, er der som oftest alkohol indblandet. Oftest hos voldsudøveren, andre gange hos begge parter. Alkohol er ofte indblandet i voldtægtssager, både hos offer og gerningsmand.
Der er også ofte alkohol indblandet ved uønsket graviditet, seksuelt overførte sygdomme, ved selvmord og selvmordsforsøg. Og så vil jeg følge op, og vi kommer til at høre Ivalo senere, men lige slutte af med også at sige, at derfor har vi også prøvet at kigge nærmere på, kan vi på baggrund af befolkningsundersøgelsen se den her sammenhæng mellem brugen af alkohol, den skadelige brug af alkohol og selvmordsforsøg. Og det kan vi. Så hvis man er i den gruppe, som kan defineres til at have en skadelig brug af alkohol, eller som er afhængige, de to er kombineret, så er der 67, der har forsøgt selvmord, sammenlignet med under 20% i den gruppe, som godt nok bruger alkohol, men hvor det ikke er en skadelig brug. Det er jo også et højt tal, men især forskellen, især hvordan den stiger. Så det skal vi også have med. For nogle gange kommer vi til at snakke som om, at vi ikke kan se nogen løsninger forud. Alkohol er et godt sted at starte i forhold til selvmord også. Og der stopper jeg, så jeg ikke bruger mere end mine 10 minutter. Rønner.